Velkommen til Det Gyldne Snit. Mit navn er Bente Kallehauge, og jeg har besøg af Heidi Joren Erler i dag fra Fredericia. Velkommen. Jo, tak skal du have. Det er første gang, vi mødes her. Ja. Vi snakker i telefon, og vi fik en rigtig god snak. En spændende snak. Ja. Jeg har virkelig indtryk af, at du er et spændende menneske, som har oplevet nogle ting i dit liv, der gør, at du har taget nogle valg. Ja. Må jeg spørge, hvad var det? Hvad er det for noget valg? Hvad var det, der gjorde, at du sidder her i dag med det her glas? Du er jo glaskunstner. Ja, det er jeg. Jamen, det er jo en krop, der ikke lige gad, som jeg gad, og mange ting, som der lige rodede sammen oven i hinanden, og den ene kom oven i den anden. Ja. Og til sidst, så kunne jeg jo stort set ikke gå mere, og jeg kunne sidde ned og ikke ret længe. Og hold op. Og alligevel så kommer du gående ind her i dag? Ja. Og det er her. Så nogle år efter, ja. Ja. Og der, på et tidspunkt, der var jeg var inde i en depression, ja. Og så var jeg på et håndarbejdsmesse i Fredericia, en stor en. Ja. Og der så jeg en mand, der lavede den form for glaskunst her. Og der tænkte, det vil jeg. Ja. Og så købte jeg startsættet og gik hjem, og så har jeg ikke lagt stille siden. Og det her, det hedder? Tiffany. Tiffany. Ja. Hvorfor hedder det her Tiffany? Det er fordi, ham der opfandt teknikken med at lave tingene på den her måde, med at lodde det sammen, han hed Louis Comfort Tiffany. Okay. Og det er jo i 1800-tallet, vi snakker nu. Ja. Og der har han på et tidspunkt taget Europa rundt og har kigget på alle, hvad der er af store kirkevinduer, som er lavet med bly, ikke også? Og der har han lurt teknikken og simpelthen studeret dem, og så har han taget til USA, og så har det må kunne gøres på en anden måde. I stedet for at male, må man kunne lave noget glas, der ligner et blad på et træ, eller blomsterblade, eller et eller andet. Og så gik han i gang med at eksperimentere. Og så fandt han en teknik, i stedet for at bruge bly, at han så lavede det med tin, hvor man så skal sætte noget kovertape på, for at få tinden til at binde. Og det er faktisk kovertapen og tinden, der binder glasstykkerne sammen. Det, jeg laver her, det er 100% håndlavet. Ja. Jeg bruger en loddekolbe, og jeg bruger ikke nogen ovn. Nej. Så det er rent 100% håndlavet. Det er bare super flot. Og som vi snakkede om, da vi snakkede i telefon, at det er egentlig, det er er noget, man ser en del i udlandet, kan det godt passe, men ikke ret meget herhjemme. Nej. Det sjove er det også, da jeg startede, og jeg er helt selvlært, fuldstændig selvlært. Jeg har gået på nettet og har studeret det her fænomen, og fandt jo ret hurtigt ud af, at Tiffany og stained glass blev konfliktet, og så fandt jeg ud af, at i Europa, der hedder det her Tiffany, efterfølgende af ham, som opfandt teknikken. Men i USA og andre steder, der hedder det stained glass. Stained glass. Ja, og vi har ikke et ord for det. Fordi reelt, hvis du oversætter det, så er det jo plettet glas, eller beskidt glas, eller sådan et eller andet, ikke også? Men i USA, der hedder det stained glass. Det glas, er det noget, du køber færdigt? Kunne du tage noget glas og slå det i stykker og sætte det sammen? Ja, det kan det kunne du godt? Det kunne jeg godt, ja. Ja. Princippet med det her, det er jo egentlig, at jeg har et mønster. Det her, altså, det er meget baseret på mønstre, og det skal være meget, meget præcist. Fordi det skal være plads til tapen og til lodetind. Derfor så skal der være et lille mellemrum imellem hver eneste glasstykke. Og det skal, man skærer det ud, og er der noget splinter eller på, så skal de slibes væk. Så jeg har hver eneste glasstykke i hænderne rigtig mange gange. Hold da. Og så løjer man det så på, ikke også? Og så er der, kan man så vælge, om det skal være forbi i sølvfarvet. Folk, som starter på Tiffany eller ser det første gang, de er helt vildt med, at det er sølv og det er glimre. Men det får man nok af på et tidspunkt, og så kan man altså også lave det, så det er sort i sømne. Hvad er det, der gør? Hvad er det, der tiltalte dig? Hvad er det, der fænger? Jamen, det var nok det der med, at jeg har altid elsket glas. Jeg har altid været syg med glas. Ja. Og jeg tror, kunne jeg have mit liv om, så var det en glaspuster. Men sådan er det jo så ikke. Nej. Det var det, jeg så det her. Og så min mand, han har en utrolig støttende mand i det her. Ja. Han gik i gang med at undersøge på nettet, og så fandt han et firma i USA, eller i England, og så købte han en startpakke derovre fra med nogle små glasstykker af. Ja.
Og så kan man få, fordi glasstykker, det, man kan jo købe dem hjem Ja. i store plader, Ja. ikke også? Ja. Og du kan vælge at få nogle, der er lidt mindre, ikke også? Det er det. Er det de samme stykker glas, man bruger, hvis man skulle smelte i en ovn? Ja. Ja, det er nok samme Ja. glas. Ja. Jeg bruger, altså, med Tiffany'en, at man ikke bundet af at skal holde sig til, nu er der jo et mærke, der hedder Bullseye, Ja. og der er et mærke, der hedder Spektrum. Det er to Ja. forskellige spændinger, der er i glas, og de kan ikke arbejde sammen, hvis du Ja, kommer dem i en okay. ovn. Men jeg er ikke afhængig af, om glasene har den ene spænding eller den anden spænding, fordi jeg skal jo ikke have det i en ovn. Du har det aldrig i en ovn. Aldrig i en ovn. Nej, nej. Jeg kan lave, hvis jeg har, for jeg har også en ovn nu. Ja. Men og jeg kan vælge at lave nogle ting, for eksempel hoveder til nogle engle eller sådan noget, Ja. og vælge at smelte dem i ovnen også. Ja. Og så bruge dem i min Tiffany. Det kan jeg Ja. godt gøre. Ja, for det kunne være spændende, men det gør, men det, at du siger, at det skal passe så præcis sammen, Ja. så det er noget af et håndarbejde. Ja, det er det. Vil du få, hvad, var der en eller anden, du kunne tænke dig, og du har jo flere ting med, der Ja, det hænger har jeg. her, og der står her på bordet, og ved siden er, Ja. og ikke? Jo. Hvad for en skal vi lige... Ja, Skal hvad for vi? en kunne du lyst til? Ej, jeg kan godt tænke mig at snakke om sommerfuglen. Den er så Sommerfuglen, smuk. hvor? Ja. Sommerfuglen, den er lavet i fire forskellige typer glas. Ja. Og den er lidt gylden i farven. Det er nok ikke lidt nemmere at se her, fordi der er sort baggrund. Nej, jeg tror, det er fint, fordi Ja. jeg tror, at serien får et billede op. Ja. Og den er, det er jo simpelthen fire forskellige typer glas. De kan Ja. ikke arbejde sammen, hvis jeg lægger dem i en ovn. Okay. Men det er jo så, synes jeg jo, at den var smuk. Ja. Altså, Men den er simpelthen, der er hvad man siger, altså for hver streg, der er et nyt stykke glas. Ja, det der det er et stykke glas, og det der er et stykke glas, og der, og der, og der, og der, og så Ja. der heroppe. Og det skal bare passe Ja, præcis det skal sammen. det. Altså, jeg er jo lidt en tjuskerøv nogle gange, når jeg laver mit, fordi jeg har sådan lidt flot, og der er ikke, det skal være i orden. Ikke? Ja. Men alligevel sådan lidt frit. Der er ikke så meget frihed for dig der. Ej, Du altså, skal godt nok holde dig til... Hvis man laver fejl, så kan man samtidig godt rette lidt på det. Kan man Ikke? godt. Ja, Der det er kan man lidt, godt. der er Jo en lille mere margen. øvet du bliver, jo nemmere har du ved at rette en fejl. Ja. Men da jeg lavede dragen her, Ja. da jeg lavede dragen her, som Ja, den var, er noget krævende der. Ja, det er den. Der havde jeg, var jeg færdig med den, som her. Ja. Så knækker jeg det stykke glas derinde. Nej. Jo, den knuses. Ej, ej. Så vil jeg gerne gøre, at pille den hele delen fra, og så ellers i gang med at skære et nyt stykke glas, Ja. og så sætte ind i stedet for. Fordi der er, altså der er et midterstykke i dragen her, Ja. og så er der så på hver side. Ja, det er en 3D. Altså den Ja. er jo lavet i 3D. Ikke? Det er 3D. Ja. Den er godt nok flot. Ja, den fik lavet det til min søn, som sidste sommer kørte fra Vejle til Alpe d'Huez i et projekt, der hedder Jeg kan, jeg vil. Ej, hvor sejt. Ja, han gennemførte sådan en cykeltur sammen med nogle unge mennesker. Ej, så fik han den Og der så af fik sin han den mor. som gave, ja. Jeg har været inde og Ej. låne den af ham. Ja. Ej, Så hvor er den flot. Hvor lang tid har den taget at lave? Den har taget, hvis jeg skal sådan regne i timer, cirka timer, så har den taget 40 timer at lave. Det er godt nok stor arbejde. Ja. Hvor er den flot med det der gennemsigtige glas oven på vingen her. Ja. Det er ligesom helt Ja, det hedder, det utroligt kaldes flot. iriseret glas. Ja. Altså der ligger simpelthen den der regnbuehinde Ja. på, ikke også? Ja. Ja. Og det her, der er der også 1, 2, 3 typer glas i den her. Ja. Ja. Hold op. Jeg kan, jeg vil. Det Ja. passer jo meget godt på dig Lige selv, hva'? Præcis. Jamen lige præcis. Ja. Fordi at da jeg begyndte på det her, og startede med at have et lille bitte bord inde ved siden af computerne, Ja. Der læste jeg og læste og læste. Og jeg havde ikke nogen slibemaskine, jeg havde en dremel ting, som jeg slib med, og det var et mareridt altså. Ja. Så sagde jeg til manden, hvis jeg skal fortsætte på det her, så skal jeg have en slibemaskine. Sådan. Flug, så købte han en slibemaskine. Ej, hvor sejt. Ja, og så var min lodderkolbe, den havde jeg stjålet fra ham. Ja. Ja. Og så sagde jeg til ham, vil du være, Steffi, jeg skal have en, der er bedre end den her. Ja. Så ønskede jeg mig en i julegave, og så fik jeg en digital loddestation i julegave. Hold op. Har du, men du må have været, du må også være kreativ. Det er, jeg har altid ja, været du kreativ. Har, det ligger for dig simpelthen. Ja, det gør ja. Det. Det gør det. Men det var simpelthen det, at du kom til at have noget sygdom og noget, og ja, komme ud for nogle sig. Ting, ja. Som gjorde, at du ikke kunne arbejde med det, du gjorde ja, lige hidtil. Ja. Og så tænkte, hvad gør du så nu? Ja. Jeg vil ikke bare leve min sygdom, jeg vil leve livet. Lige præcis. Yes. Jeg vil gøre noget, have noget fornuftigt ud af mit liv, ikke også? Ja. Og der har glasset
hjulpet mig rigtig meget. Også i den forbindelse, at jeg har fået et helt nyt netværk. Ikke også? Ja. Ved du hvad? Jeg tror, vi skal skåle på det. Ja, tak. Det kan man nemlig godt, for jeg kan godt skåle med dig, fordi jeg kender godt det, og det er der mange andre. Og det er jo meget skægt, fordi nogle gange, når man kommer ud for et eller andet i sit liv på en eller anden måde, at så sker der sådan et eller andet, okay, så skal jeg bare ikke, jeg vil bare ikke give op. Altså, jeg må finde noget andet. Ja, noget mere. Der skal noget mere til. Der skal mere til. Ja. Er der noget, det her, det giver dig simpelthen det, du har brug for i din hverdag, eller hvad kan man sige? Altså, ja. Men det er der, har du en forretning i det? Nej, altså det er jo, jo, altså jeg har lavet eller, meget som gaver, ikke du, også? Ja, altså, det er gaver, du laver. Jeg bruger meget som gaver, og så laver jeg egentlig, altså lidt den der med, hvis jeg har lavet én ting, så gider jeg egentlig ikke lave den anden gang, vel? Så jeg laver mange nye ting, og jamen, så fylder jeg jo selvfølgelig mit hjem op, ikke også, med de ting. Altså, jeg har ikke sat sig så meget på salg endnu. Det er men ikke, vi snakker også om i telefonen det med glæden. Altså glæden, ja, glæden ved at sidde med det, ja. Man glemmer tid og sted. Og, ja. Ja. Og det er selvfølgelig også det, der aller vigtigst, ja, at finde precis. Glæden ved det. Ja. Fordi ved at du finder glæden ved det her, så får du også, så giver ny energi til lige noget precis. Andet. Ja. Og det har faktisk også gjort, at kroppen er blevet bedre. At jeg faktisk er det rigtigt? Ja, det er det. At du fysisk kan mærke på din krop? Jeg kan fysisk mærke på min krop, at jeg er blevet bedre, ja. Plus, at jeg kan, jeg er ubetinget, nu er jeg dårlig gående, så jeg bruger en krosser, hvis jeg skal gå ret langt. Ja. Men jeg har valgt ikke at tage den ubetinget. Altså, så hvis det er sådan, jeg kan se, at det er en lille butik eller sådan noget, så vælger jeg at gå rundt. Så man tager udfordringen? Ja. Sejt. Det kan jeg godt lide at høre. Ja. Altså fordi, og det her, det er simpelthen fordi, du tør at tage nogle udfordringer. Ja, lige præcis. Fordi du har det godt. Ja, lige præcis. Det er godt. Ja, det er dejligt. Jeg synes, det er simpelthen fantastisk. Skønt. Så i stedet for at gå og bekymre sig om, man kan godt bekymre sig om sygdom og hvad ikke også. Men det her, det stjæler ligesom fokus fra det, gør det. Fra det negative. Ja, det gør det. Og så bruger jeg jo mange penge, fordi det er jo dyrt. Ja. Og jeg elsker jo at komme ud og kigge på nyt glas, ikke? Ja. Kan altid få glas med hjem. Hvad siger den mand til det? Hjem med fuld glas, eller hvad? Jo, eller hvor mange arbejdsværelser er? Var det ikke noget, du har flere arbejdsværelser? Jo, jeg har to. Jeg har er det kun to? Jeg har to værksteder, og så har jeg ved at indtage terrassen også. Nå, okay. Og så står der noget ude foran også. Ja. Og jeg begyndte, ligesom ungerne ligesom flyttede hjem fra, så indtog jeg et værelse. Ja, det var faktisk min mening, at min mand han skulle bruge det ind til hans elektronik. Han er teknik. Elsker jeg også. Så. Ja. Men nej. Jeg skulle have værksted. Så man kan sige, det her, men det her, det har været, hvis man kunne blive frisk til at komme i gang med det, så er det en forholdsvis. Altså jeg vil sige, som at starte op første gang på det, så behøver det ikke at være dyrt. Altså det behøver ikke. Nej, det behøver okay. Det behøver ikke være dyrere, end du gør det selv til. Okay. Det kræver en loddekolbe, og det kræver loddetind, og så det her tape til at sætte på. Ja. En knivskærer selvfølgelig, og nogle små ting. Ja. Og så er det faktisk kørende. Ja. Ikke? Hvorimod den anden koldglaskunst, der skal man bruge en ovn, ikke? Så det er jo mange tusind kroner, du så skal investere først. Ikke? Ja. Jeg tror, jeg havde, da jeg startede op, hvor jeg lavede fuglen, du har taget hende derovre, bagved, det var en af de første ting, jeg lavede. Ja, hold op. Ja, Ej, den er godt nok flot der. Og der havde jeg kun sådan lige basic, altså en loddekolbe og... Ja. Det, jeg skulle bruge af tænde og sådan noget. Det giver også et boost uden lige, at man kan lave, for den er godt nok. Jeg havde aldrig nogensinde skåret et stykke glas, wow. Før jeg startede med det her. Wow. Ja. Ej. Og hvis man kigger på fuglen derovre, så vil man også godt kunne se, at der er nogle af mine blade, der er en lille smule kantet. Og det er jo nok, det er jo manglen på erfaring, ikke også? Jeg kan ikke se noget. Nej, men det kan jeg. Ja. og det, men så bliver sværhedsgraden jo. Hvad så med den her fugl her? Ja, den er jo lidt mere speciel. Ja, fordi vi egentlig gerne har haft den op at hænge, men vi kan jo ikke rigtig få det. Nej, men vi kan da gøre sådan men her. Den er bare... Den er fantastisk flot. Ja. Det er en kolibri. Ja. Og det er også det, man så kalder 3D. Ja. Jeg har så valgt, jeg elsker skarpe farver, så jeg har jo valgt nogle farver, som jeg synes er rigtig, rigtig flotte. Det der er med den, det er, at hvis man kigger på, så wow, er de forskudte, kan wow, de er forskudte alle wow, sammen. Ja. Og det var så lidt tricky at skulle holde og få på. Selve hovedet her, selve fuglens hoved, det er rent tind, og den er støbt, og den køber man færdig. Ja.
Og den er helt sølvblank, når man køber den. Okay. Ikke? Men da jeg nu synes, at den skulle være sort, så skulle fuglen selvfølgelig også være sort. Ja, ikke også? Ja. Ja, den er rigtig fin. Og det er også det, der er fascinerende, det er garanteret med lyset. Det, det er det, fordi når den her den hænger op derhjemme, så går lyset igennem, så man kan se det grønne. Ja. Det kan man faktisk se på vores væg. Ja. Så skyggen er spændende at se på os. Ja, det spil, som glasset giver jeg også, jeg er helt syg med det. Og nogle gange kan man jo finde et stykke, en plade glas, som du slet ikke nænder og skærer i. Ja. Ja. Så tænker man, ej, den er for flot. Ej, den vil jeg simpelthen ikke skære i. Ej, så skæmmer man den sådan. Ej, vi køber en ny en, så finder vi noget andet. Ja. Er det ikke noget med, at du har meget glas i? Jo, frygteligt. Ja. Jeg har lige været ude og hente 8 plader mere. Ja. De står så ude i min bil nu, jeg har ikke fået dem taget af. Men jo, jeg kan ikke lade være. Glasholiker. Glasholiker. Ja. Vi skal lige om lidt her, så skal vi have ommøbleret lidt hen, fordi du har lov, og du har noget glas med. Du viser os, hvordan du gør det. Ja, men først skal jeg lige sådan meget kort lige sige den der med, at fordi jeg lige fik fat i dig, det er fordi, du skal være med i Vestjysk Kunst- og Håndværksmesse i Herborg. Lige præcis. Her den 26. august. Ja. Der blev jeg blev kontaktet af hende, der står for det. Ja, Christina. Ja, lige præcis. Og hun synes simpelthen, at de ting, jeg lavede, det var så flot, om jeg godt ville deltage. Ja. Og det tænkte jeg, jo selvfølgelig vil jeg det. For mig, bare én starter. Måske får lyst til at starte det her. Ja. Jamen det er jo, så har jeg jo gjort mit. Ja. Ikke? Ja. Til at og du, ja, altså det der med at få lov til at give det videre, altså præcis, være ambassadør for det. Ja, lige præcis. Ja. Men lad os prøve, at vi holder lige en kort pause her, og så kan jeg se, så kommer vi tilbage lige om lidt. Ja. Så vil Heidi vise, hvordan man gør det. Så kan det være, at du bliver fristet til at selv at prøve. Heidi, så har vi fået stillet land her igen. Ja. Fået det højbord op frem, så at du står godt ved det, og du har din lader og remedierne med. Ja, det har jeg, ja. Og lavet lidt forarbejde. Ja. Jeg vil sige, at det her er det mindste værksted, jeg endnu har haft. Okay. Og du har handsker på. Det har jeg. Ja. Og det har jeg, fordi loddetind, der er bly i. Ja. Og hvis man sidder og rigtig arbejder rigtig meget med det, så er der ingen grund til at udfordre skæbnen. Nej. Fordi bly kan jo vandre over i kroppen via huden. Ja. Så derfor har jeg altid handsker på, når jeg arbejder med det her. Ja. Og Hvad gør du? Gør du først? Ja. Du har noget. Hvad er det du har der? Jeg har min søns gamle marmorkugler. Okay. Ja. Og hvad har du gjort ved dem, de marmorkugler? Jeg har haft dem i en glasovn, hvor jeg så har smeltet dem, så de er blevet flade i bunden. Så har jeg en her. Yes. Så han har ikke flere marmorkugler. Nej, dem har jeg dem i store glas. Ja, dem har jeg simpelthen stjålet. Nej, det har jeg ikke. Han forærede mig faktisk. Ja, han forærede mig faktisk. Ja. Men jeg synes simpelthen det var så sødt, fordi at de bare skulle stå i et glas, så tænkte jeg, at det kan man altså bruge til noget fornuftigt. Ja. Jeg kan jo ikke gå ind i et supermarked eller i en byggemarked, og så kigge på, at værktøjet det er til det, de skal bruges. Jeg ser det som det, jeg kan bruge det til. Ja, ikke? Det kender jeg godt det. Det er sjovt. Ja, det er nemlig sjovt. Ja, lige præcis. Det skal de bare vide derinde. Men det jeg så gør, det er, at jeg skal have det her tape på. Jeg har det her. Ja, det er det der tape, der skal på den alle sammen, før du putter loddeværket på. For jeg kan forbinde glasset, ikke også? Nu her tidspunkt, jeg har lige lavet sådan nogle stykker her. De kan ikke hænge sammen, hvis jeg bare putter tin på, for det binder ikke. Nej, det binde med. Det er en slags lim, eller hvad kan man sige? Ja, altså det er jo en folie, faktisk. Ja, det er en folie med lim på. Ja. Og så tager lige handskerne, ikke? Ja. Skal jeg holde handskerne? Nej, det går. Meget til. Så har jeg, hvor jeg så lige sætter den på her. Åh, det kom lidt olie på, kan jeg mærke. Ja. Sådan, Ej, det går nok. Ja, det fedter bare lidt mere. Det er fordi, der skal olie på bagefter. Ja, det er så. Og du stod og tørt hænderne af lige før. Ja, lige præcis. Se, nu hænger den sammen. Yes. Og så hiver det af. Det hiver jeg lige af. Ja, sådan der. Og så folder det ind. Det er der lige. Ja, det der olie. Tror, ja, det er jo. Jeg tager lige. Jeg har en serviet her. Ja, fint. Tør lige olien af. Kan du godt tørre den af sådan her? Ja, det kan jeg godt. Sådan der. Ja. Hvis du så tager papiret igen. Yes. Så har jeg jo det her. Og det virker stadigvæk? Ja, ja. Fordi man arbejder også med, at varmen fra fingrene aktiverer limen, der sidder på tapen. Okay. Ja. Det er ligesom blomstertape. Det skal jeg ikke kunne sige dig. Har du prøvet det? Nej, det er sådan noget, når man arbejder med det, er sådan noget sjovt fedtstads. Okay. Når i takt med, at man arbejder med det, så bliver det mere og mere blødt og hænger mere og mere sammen. Ja. Nu hænger det der også sammen. Nu hænger det her også sammen. Eller hvad? Ja. Så har jeg sådan en lille pind her, fordi
Det driller lidt, det her, kan jeg se. Maskinerne. Og så bruger jeg den til at få den til at hænge fast. Tror du, den kan få den til at hænge fast? Eller er det der olie, der driller? Ja, jeg tager lige noget nyt tape her. Jeg gør det. Sådan der. Hov, det var en bane. Dårlige vaner. Sidder lige lidt af den, om det tomme lige er, ikke? Ja. Så. Sådan der. Briller er stadigvæk? Nej, jeg skal bare lige have pilt af. Det er fordi, jeg plejer at bruge en lille saks til det her. Ja. Så, nu hænger den der. Nu hænger den der. Ja. Godt. Og så bruger jeg lige og så glatter du det der. Er det kanterne, du lige glatter ja, på? Ja, jeg får lige kanterne til at sidde fast rundt ned i bunden hernede, så de ligesom lukker omkring den her. Sådan. Fantastisk. Så tager jeg lige min handsker på igen. Ja, så skulle du på noget olie på. Ja, det har jeg lige. Har du en lille dim, så skal jamen, jeg tager bare sådan et stykke papir her. Ja. Sådan her. Tager bare ligesom det her. Og hvad er det for noget olie, du har? Det hedder loddeolie. Ja. Og du det er igen med til at sørge for, at tinden kan binde. Ja. Det leder varmen, kan man sige. Okay. Og så har jeg min lodde tind her. Ja. Og så og hvorfor gør du det der? Det er for at få tinden af sådan helt pænt lang her. Og det er sådan noget kover? Det er, sådan noget... det er kover, ja. Og det er, fordi det er faktisk noget, jeg har købt i Søsterne Græne. Okay. Fordi kover er rigtig godt til det her med at rense sine ting, ikke også? Ja, så... okay. Den skal bare være... den fik lige en gang olie der. Den fik lige lidt her. Se, så. Ja. Jeg skal ikke bruges ret meget af det her. Sådan. Nej. Det kan godt se, du rørte bare lige ved den. Ja, det smelter utrolig nemt. Ja. Øj! Hold op, ja. Og man skal sådan passe lidt på her, fordi hvis nu jeg taber en dråbe, så kan den godt finde på at fare. Ja. Og det er jo derfor, vi egentlig skulle stå ved det her bord, fordi at du skal stå ordentligt med det. Ja. Det skal stå lige, for ellers så smutter de dråber langt. Ja, de kan vel, ja, og hvis de render ned på dig, så brænder de igennem tøjet. Uff. Så jeg bruger som regel også altid et har du prøvet det? Ja, det har jeg. Ah. Det har jeg, og ned, og så rammer det med en sko eller sådan et eller andet, og så går det altså hænder, når man får simpelthen sår, hvis man får det på hænder. Ja. Jamen, det er drønvarmt det her. Man skal heller ikke pille det op, selvom den ligger på og ser stiv ud. Eller ser ud som om, at den er hård og ligesom de perler her, ikke også? Selvom de ser massiv ud, så er de altså drønvarme lige nu. Ja, det. Men du kan alligevel godt holde ved dem med de handsker der? Jeg kan holde ved dem med mine handsker, ja. Er det nogle specielle handsker? Nej, jeg kører dem ned i... Havehandsker? Jeg har jo bare sådan nogle arbejdshavehandsker, jeg kører ned i supermarkedet. Ja. Jeg tror, det er 35 kroner, det koster sådan et par. Men det der tin, det du køler hurtigt, er så åbenbart, siden du gør? Ja, altså det er stivende hurtigt til, at det sidder fast her, ikke også? Men den er varm stadigvæk. Jeg skal ikke tage den med bare fingre. Nej. De to, jeg har haft fat i før, kan man godt røre ved. Ja. Se, så vil jeg lave en bordskåner til dig. Ja. Ja. Skal du, og bagsiden er i orden og det hele? Ja, ellers så tager vi lige bagefter. Godt nok. En lille bordskåner. En lille bordskåner, ja. Det ser ud som om, det er noget, du har gjort før det der. Ja, jeg har prøvet det nogle gange. Ej, det er sjovt. Og så lader jeg simpelthen tinden dryppe ned her imellem. Sådan, du. Så hænger det fast. Det smelter bare sindssygt hurtigt. Ja, det gør det. Og det her, nu gør jeg det sådan, ligesom for at vise jer, ikke også? Ja. At det smelter. Det er godt med en rolig hånd der, vil jeg så sige. Ja. Altså... Det, der er fordelen ved det, det er, hvis jeg får lavet noget, der ikke er så godt. Noget juks. Noget juks, ja. Så kan jeg altså bare pille det hele af. Jo. Kan du det? Ja, ja. Tapen kan jeg så ikke bruge igen, men jeg kan bruge tinden igen. Så du kan pille perlerne af? Ja, jeg kan bare rense det for det hele her. Så. Og så bagefter, så bruger du pinden til at modellere? Nej. Altså, så smelter du... Den der pinde, den brugte jeg jo til at... Ja, nej, men jeg mener løddekolben, det er bare mig, der røvler. Men den bruger du simpelthen til, ligesom hvis det var ler, og så bruger du den til at glatte den det? Lige præcis. Jeg får den til at flyde ud, så den dækker det hele. Ja. Har du forskellige loddekolber? Ja. I forhold til størrelse? Jeg har jo nogle små ting spiser. Her, men jeg synes, de er for små. Altså, okay. Nu den loddestation, jeg har her, den er jo digital, og kan gå fra 150 op til 450 grader. Men den er 80 watt som minimum. Og det kræver, at den loddekolb skal være minimum 80 watt.
Hvad betyder det? Det betyder, at hvis du har en elektronik loddekolbe, så dur den ikke, for den er kun 30 watt. Okay. Så den bliver ikke varm nok. Ja. Og så piller du noget af det af her? Jamen, det, så kan det prøve jeg lige at gøre det lidt pænere heroppe. Ja. Hvad er så nemmest? Firkantede stykker eller rundstykker? Eller? Og det er firkantede stykker. Det er absolut det nemmeste. Ja, det at lave en boks eller sådan noget. Ja, ja, det er det. Fordi der kører du jo bare på kanterne. Ikke også? Ja. Ja. Og når det her det så bliver... Nu er den varm, kan jeg mærke. Når det her det så stivner og bliver koldt, så ja. Virker tindet jo som en forstærkning. Ja. Så kan du slet ikke røre ved den. Altså, du kan ikke... Jo, du kan godt pille det af, ikke også, men... Ja. Hvor lang tid skal det stivne bagefter for? Jamen, den skal bare køle ned, og det tager nogle minutter. Ja. Så er den færdig. Okay. Så, lige se. Så dapper du lige de der perler op. Ja. Det er jo fordelen ved, at man kan bruge det igen. Ja, og det er sådan en fleece bagsiden af det? Ja, det er jo det, så du kom med et spejl til mig, som jeg har glemt min egen fleece. Ja. Jeg bruger en fleece derhjemme. Ja. Og det gør jeg, fordi rigtig meget varme samlet på et sted, på et projekt, ikke også? Ja. Det gør altså, at underpladen bliver varm, og så, hvis det er glas for eksempel, så springer det. Så kan det springe. Okay. Ja. Derfor så bruger jeg en keramik, eller bare en fleece. Og man kan ikke købe en enkelt flis. Og det der har du lavet i 4 år? Ja. Ja, nej, det kan ikke være 5. 5 år, ja. og nu her har I lige afsløret dig, og du har en veninde med her i dag, og I skal ud og købe glas igen. Ja, det skal vi. Vi skal have glas med hjem. Nu er vi heroppe, hvor der er en glas for stor glasforhandler, så selvfølgelig skal vi over have brugt en masse penge. Ja. Det sagde min mand også, da jeg tog hjemmefra. God tur, så jeg lader du være med at bruge for mange penge. Ja, nu er lige været den første. Ja. Eller er den første? Det er, hvis vi er tæt på, tror jeg. Ja, tæt på i hvert fald. Ja, det tror jeg, ja. Så. Ja, ej, fantastisk. Den er varm nu. Må du ikke røre ved den? Nej. Og så slukker jeg for den. Ja. Sådan der. Imponerende. Ja. Hvad nu? Du skal jo som sagt være med til Vestjysk Kunst- og Håndværksmesse. Ja. Hvis nu man kommer over og ser din stand derovre, er det det her, du har med, eller hvad har du med der? Der har jeg har selvfølgelig nogle ting med, som jeg har lavet. Jeg har nogle ting med, som bliver sat op til, at man kan byde på det. Der vil være en mindste pris, ikke også? Ja. Men det er sådan for at sikre, at de kunstnere, som er der, kan få en ordentlig pris for de ting, for vi laver. For det er noget med, at der er en auktion. Lige præcis, der er en auktion. Nogen, ja. Jeg har ikke sat det op, som skal på auktion nu, for jeg har ikke lavet det. Men jeg ved, hvad jeg vil lave og tager det med, ikke også? Og så har jeg faktisk tænkt mig at lave sådan en lille... Lidt ligesom det her, hvor folk kan få lov til at se det eller lave selv en lille bordskåner. Seeren kan se det over på Vestjysk Kunst- og Håndværksmesse den 26. i Herborg, den 26. august. Men har du så også, du har en Facebook-side, man kan på, eller jeg har min hjemmeside? Jeg har en Facebook-side, der hedder Heidi's Tiffany. Heidi's Tiffany, ja. Og det er Tiffany. Og så har jeg en Facebook-gruppe, som hedder Glaskunst med kant af tin i parentes. Okay. Og den kan man velkommen til at komme og melde sig ind i, og så se og følge med i, hvad jeg laver. Spændende. Hvor mange er der laver Tiffany her? Det er ikke ret mange, der laver det. Ej. Jeg kender til en ældre mand, som laver det også, og har lavet det i over 10 år i Danmark, men ellers er der ikke ret mange, der laver det. Det er sjovt nok en ting, der ikke er særlig udbredt i Danmark. Og det vil jeg gerne være med til at ændre. Ja, og du bliver nødt til at komme herind en anden gang også, fordi at vi har slet ikke fået snakket om din drøm. Nej, lige præcis. Om du har lavet en lampe. Ja, lige præcis. En rigtig flot. Ja. Man kender alle sammen de her flotte, flotte lamper, man kan købe i udlandet. Ja, lige præcis. Ja. Du kommer en anden gang. Ja, det gør jeg. Det vil jeg rigtig gerne. Ej, det er dejligt. Det vil jeg rigtig gerne, fordi det synes jeg er spændende. Ja. Det var dejligt at have besøg af dig. Ja, jo, tak. Det har været skønt at være her og få lov til at vise. Det er godt. Kan du komme godt hjem til jo, Fredericia? Jo, tak skal du have. Ja. Godt. Hej. Hej.